Velkommen til min blog, Det Fire Horse Show 2017, dag 2. I dag så er det, eller i nat, så er det begyndt at regne. Det er ikke så fedt. Og det regner stadig. Og hvis vores klasse starter om cirka 2 timer, den er sådan lidt over 7, og vi skal lige se kat 2. Rides først, som starter 20 i 8, og der kan vi sådan se noget af den, inden vi selv skal over sadle op. Så ja, vi skal bare i gang. Nu spiser vi morgenmad. Så vi er på vej over at sadle op. Vi har set noget sådan spring, og nu er vi på vej over at sadle op i stallene. Eller, ja, sjovt nok stallene. Så har jeg fået morgendags i, og vi skal bare til at sadle op. Og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Så har jeg reddet min første runde, og det var LB branche tur første kvali. Og vi fik en enkelt bum i omspringning, på grund af, at hun lige blev for flad, da jeg prøvede at drive hende frem. Jeg ved stadig, hvad den tid er, men det skal lige tjekke ud og sådan noget. Men jeg synes, det sprang godt. Vi glæder os til LA, så bliver første, og, altså bliver anden LA og første gang på græs. Så er vi ved at sætte op til LA. Og ja, den starter sådan om 45 minutter, så vi har masser af tid. Og jeg har hjælp af Emilie. Så har jeg reddet søvntur, og det gik i LA1, og det gik mega godt. Der var kun en afstand, der blev mistet, men der redde hun mig, så vi redde 0. Så nu har vi sådan, i alle de LA'er, vi har reddet, så er det 2 ud af 2 minutter. Det er godt. Vi har lige set noget spring, og nu er vi i gang med at rykke det sådan ud af teltet. Fordi vi skal slå et nyt telt op, som ligesom har sådan en indertelt. Hvis ikke vi forstår det, så ser vi sådan en vlog fra dag 1. Her er vores telt, så. Så, indertelt. Vi har lige siddet og set noget spring. Vi får en sin aftensmad. Nu skal også have noget høje og noget mere vand. Og vi har så meget vand i aftenen. Yeah. Så skal vi egentlig være til at sove. Jeg har lige været i bad. Jeg ved godt, I kan se mig så godt, men ja. Så jeg var bare til at sove nu, måske lige redigere lidt og sådan noget. Så jeg håber, I kunne lide dag 2, og jeg glæder mig til at optage dag 3. Hvor vi også skrevet en LBLA, så see you.